Jeg vil stille en taxa til Oka. Og så kan jeg bare næsten gå selv. Ja, tak for det. Hej, godmorgen alle sammen. Velkommen til vloggen. Ja, klokken den er tidlig, som I nok har set. Jeg står op klokken 5. Vågnede jeg, og så har jeg pakket alle mine ting. Så tager jeg pakket alle mine ting, så tænker jeg, hey, jeg tjekker lige, hvornår var det, jeg skulle med toget, for jeg synes, det var meget tidligt, jeg havde stået op. Så fandt jeg ud af, at jeg kunne have sovet en time længere. Det er meget fedt, når man kommer i seng klokken 1:30. Ja, jeg har fået sådan 4,5 timer søvn cirka, hvis ikke 4. Og jeg kunne godt lige have sovet en ekstra time. Men det er mig, der er idiot, da jeg tjekkede rejseplanen i går aftes. Men lige nu, der så vi er i god tid, så jeg gad ikke at vente 20 minutter på en eller anden taxa, der skulle komme og hente mig. Så jeg tænkte bare, at jeg kan godt køre den her, selvom jeg vækker hele Nyborg nu på grund af, at den larmer så meget. Men lad os komme ned til stationen, så vi kan komme til København. Og så vi kan få filmet noget værk jo. Jeg går lige og hører noget af mit gamle musik. Eller gamle og gamle, noget jeg har lavet sådan for et års tid siden. Det er rimelig cozy. Tænker lige, at den her montage, der kommer nu, så tager over mod København, der kommer vi lige til at høre et nummer, der hedder Jeg har Ebola. Bare fordi, at jeg har lyst til, at I skal høre det. Fordi jeg selv stod sådan og smågrinede af det. Det er sådan lidt kogeren at grine noget af den musik, man selv har lavet. Men det nummer, det kommer. Montage, og det nummer kommer lige her. Så var det fedt at komme til København. Jeg håber jeg godt nok, der er nogen oppe ved splaykontoret. Nu klokken den er lige nu sådan 7 minutter i 8. Og jeg ved ikke, om de møder på arbejde klokken 9 eller klokken 8. Jeg håber godt nok, de møder klokken 8. Fordi at, jeg overgår ikke rigtig at stå nede foran hoveddøren, fordi at jeg er en idiot. Hold kæft, mand. Jeg går så en time ekstra, mand. Nå, lad os håbe og krydse fingre for, at der er nogen oppe på kontoret nu her. Døren er åben. Nu er det sandhedens team. Men hvis det kan stå indenfor, hvis der ikke er nogen. Der er låst. Nå. Og så kan jeg stå og spille lidt klikkerspil på mobilen, indtil der er nogen, der er med på arbejde. Klokken den er... Jeg er faktisk 8 lige nu, kan I høre. Så lad os håbe, der er nogen, der møder klokken 8, og de alle sammen ikke møder klokken 9. Det vil være lidt 19. Nå, men jeg vil klikke løs. Jeg tror, der sker noget nu. Lyset blev lige tændt, og jeg kunne høre, at elevatoren kørte ned. Klokken den er 7:07. Det er fandme spændende. Du er af? Ja. Både sæt tøvde eller lamet. Okay, nu skal vi skal til at køre nu, eller gå. Vi tager, lad os gå. Ja. Vi skal til at filme. I dag der skal vi filme i Lungby Storcenter. Det hele dagen faktisk. Så
Det bliver spændende nok. Så skal vi ned og lave noget gakkagøjl der. Alt det, vi laver de her dage, alt det hernede, eller herovre filmet, det er til noget til Spørg Kasper-kanalen, det hele. Så det bliver rigtig griner. Nu vil jeg lige få skiftet tøj over til Spørg Kasper-uniformen, jeg skal have på i dag. Så nogle lækre shorts her. Altså ikke shorts, men det siger vi til nogen. Lumme, lumme, lumme. Så er man klar nu. Nu skal vi afsted. Vi kom ud til Lundby Storcenter, og nu skal vi filme noget, nogle ting, nogle hemmelige ting. Men lad os få gjort det. Det er mit nyt vloggingkamera her. Ja, det er Canon. Jeg går over til Canon nu, fordi ja, det er simpelthen meget mere nemt. Det her kamera, det er meget mere nemmere at håndtere. Så ja, det er mit nye vloggingkamera. Nå, vi er godt i gang med at filme, og så skal jeg lige huske, at jeg skal købe et kabel til Benjamin. Så det er, tænker jeg, de har herinde i kamerahuset. Det vil jeg lige undersøge, om de har. De der bolde, der var der, det var dem, jeg kom til at give sådan 200 kroner for, da jeg skulle købe dem til min, der smidte den ene væk. Så det var sådan rimelig kogeren, at de kostede så meget lidt mindre her. Men de havde ikke kablet, så jeg må finde det kabel et andet sted. Nu er vi ved at... Vi skal have noget frokost nu, men så skal vi også bruge resterne til noget. Så vi skal lige have lidt af det værre, for vi skal også filme, at vi... Ja, det var noget til det. Det får jeg se jo, når det kommer en gang. Men det er nogle farlige fine mader. Der er mange æg på den der. Så er vi færdige med at optage her i Lundby Storcenter. Nu skal vi lige ind i, var det her over H&M dog? Det var det ikke. Nå, vi skal i H&M nu og lige finde noget tøj, vi skal bruge til noget i morgen. Så skal vi over til Splay igen, hvor alle mine ting også står. Og så tror jeg, jeg skal tjekke ind på det hostel, som jeg har fået, imens jeg er her i Københavnstrup. Så nu skal vi lige H&M. Lidt mere specifik afsnit, lidt mere specifik afsnit, der hedder Stik. Har du en rødhår? Ja, det er min ven. Nå, ja. Nu hygger jeg. Kasper, det griner en selfie. Du forfølger, jeg får likes. Kom nu. Det er hatten, skyld. Hvor er hatten? Kom nu. Så er du med. Nå, I må hygge jer. Nej, Kasper, kom. Hej, hej. Jamen, jeg skal da på hostel, mand. Så er vi færdige op ved Splay. Åh, jeg har glemt mit tøj. Jeg vidste, at jeg glemte noget. Fuck, det lader jeg bare være. Det må jeg hente i morgen. Jeg går lige op og tjekker ind her på... Åh, det er sgu da på den anden side. Det er Wake Up, der ligger her. Jeg skal lige tjekke ind på det der hostel der, jeg har fået betalt her til produktionen. Og så når jeg har tjekket ind der, så kan man ikke gå igennem her. Når jeg har tjekket ind der, så skal vi bagefter... Jeg skal lige tjekke, om jeg har et materiale derovre på min bærbare. Booket op, og så skal jeg over til Benjamin Craner, fordi han har købt en masse nyt kameraudstyr, som vi skal lære med at lige sætte op og sådan noget. Lige tjekke nogle vinkler og sådan noget, så han kan få noget bedre billedkvalitet. Lige nu der har han sådan et kæmpe, hvad hedder sådan noget, kamera kalder man det. Nu prøver vi at se, om vi kan få et bedre billede med det, han har købt nu. Han har faktisk købt storebroren til det kamera, jeg har. Så jeg er lidt nørdet på at skulle se den, fordi den har en stabilizer indvendig i kameraet. Ikke fordi han kommer faktisk ikke til at bruge det som sådan. Men den er god til det, han skal bruge den til ellers, fordi der er autofokusen er jo genial på de her kameraer her. Og ja, i det hele taget er det bare et rigtig lækker kamera. Men det skal vi sætte op. Det får I lige at se. Nu skal jeg lige op og tjekke ind. Nej, hvor det er fint. Hold kæft, hvor det er fint. Min taske, jeg havde glemt, den har jeg bare fået en til lige at sætte til siden op ved Splay, så den ikke står midt ude i det hele, som jeg har efterladt den. Sygt dumt af mig. Nu skal jeg pisse af helvedes til, så skal jeg lige tjekke, om de der ting er bagget ordentligt op, og så tager vi imod Craner. Så vi ses lige om lidt, når jeg har fucking pisset. Hende nede i receptionen, hun spurgte, om jeg var her på grund af Fashion Week. Altså, det tager jeg da kun som en god ting, medmindre hun synes, at jeg skulle have noget fashion for at være. Nå, jeg skal ned til taxaen nu.
bliver det meget kaos, fordi... Nå ja. Så er vi kommet over til Benjamin, hva? Så I se her, det vi bytter... Benjamin, han har fået storebroren til mit kamera her. Det bliver lidt mindre end det, han havde før, som var det her. Ordentlig grabat. Men vi skal lige prøve at se og lege lidt med det og se, hvordan det skal sættes op og sådan noget, så det kan køre direkte ind i computeren. Rigtig spændende. Fuck. Nå, det var noget med noget betaling, der var trukket for meget. Jeg havde ikke kommet til at trykke for mange penge eller et eller andet. Men jeg har ikke noget med det at gøre overhovedet. Så mit kort, det fungerede ikke. Sådan der. Mit kort, det virker ikke, fordi det ligger tæt på min mobil. Jeg tænkte lige sådan, fuck nu af, hvis der har været indbrud eller et eller andet dumt. Men jeg fik sygt køjer på, man. Så var det bare sådan noget dumt noget. Men jeg er fucking træt lige nu. Jeg kom tilbage til hotellet, hvis I ikke har set det. Vi fik sat det der kamera op, så det kunne fungere på computeren og hele miljøet. Og jeg har brug for en bedre kvalitet. Fuck, jeg er træt. Jeg skal lige ind og så laver jeg lige en backup, skulle jeg sige. Så laver jeg lige en video, hvor jeg lige siger et lille klip, hvor jeg fortæller jer nærmere. Nå, oven på den lille nøje der med, jeg tror det var alt var blevet nakket herindefra, så... Jeg skal lige vise jer en bog, jeg købte, da vi var ude at handle i, eller ude at handle, ude at filme i, jeg kan ikke snakke lige nu, i det der center der. Og jeg fandt den mest ligegyldige bog. Den kostede 12 kroner. Jeg læser lige, hvad der står her bagved her. Elsker du også Galle og Jessen Pollock-chokolade? I denne bog kan du gå på opdagelse i Galle og Jensens chokoladeunivers med et væld af lækre, knasende, søde, bløde og overraskende opskrifter. Her er mini croissant og skones, chokolademysli, cupcakes, brownies. Der er 26 kreative opskrifter med den ikon. Altså, det er 26 opskrifter, hvad du kan bruge dit Pollock-chokolade til. Det er simpelthen det mest. Og det er alt sammen bare opskrifter, du egentlig bare bruger chokolade til. Det er jo ikke fordi, det er... Hold kæft, hvor er det ligegyldigt. Men det koster 12 kroner, så man kan altid give den til en, der godt kan lide Pollock-chokolade. Giveaway? Nej, jeg laver ikke giveaway. Jeg gider ikke, jeg laver ikke flere giveaways. Jeg skal stadig, jeg har ikke engang fået sendt den der sovseting der til ham der nu. Jeg skal ikke holde flere giveaways. Jeg vil hoppe i seng nu. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Jeg skal tidligt op. Eller vi skal tidligt op, for I skal op med mig. Men vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej hej.